Okay. Det jeg gerne vil vise, det er ligesom, hvordan man udregner fremskrivningsfaktoren i en eksponentiel funktion. Her ses funktionsforskriften for en eksponentiel funktion, og hvis vi leger, eller hvad man siger, forestiller os, at vi har to punkter, så er det de her to punkter, x1, y1, og så punktet x2, y2. Det er vigtigt lige, at de her 1 og 1 og 2 og 2, at det bare, altså at man ved, at det bare illustrerer ligesom et navn, og det er ikke noget sæt i anden eller ned i et eller andet. De her to punkter sætter man så ind i funktionsforskriften for den eksponentielle funktion, så man får de her to funktioner. Så kan man så dividere de her to. Det har så gjort her. Det ses så, at y2 divideret med y1 er lige med b gange a opløftet i x2 divideret med b gange a opløftet i x. Og da b divideret med b, det giver 1, så kan vi ligesom sige, at b og b går ud. Så får vi, at a i x2 divideret med a i x1 er lige med y2 divideret med y1. Så kan vi se i forhold til vores potensregler, der kan vi ligesom med den her brøk, der kan vi sige, at fordi de her to potenser har roden a, begge to, altså deler samme rod, men har to forskellige eksponenter, så kan man simpelthen bare beholde roden a og trække eksponenterne fra hinanden. Så vi har altså, at y2 divideret med y1 er lige med a opløftet i x2 minus x1. Og vi vil ligesom gerne have a til at stå alene, da det er fremskrivningsfaktoren, vi vil gerne vil finde. Derfor så tager vi x2 minus x1 rod på begge sider af lighedstegnet. Det vil sige både her og her. X2 minus x1 roden ophæver ligesom den her hævning, hvor vi har, at a er opløftet i x2 minus x1. Det kan den her rod ophæve. Herved får vi altså, at der bare står a her, og på den anden side af lighedstegnet, som var det her før, der får vi altså, at x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Det er altså den, man kan bruge til at finde fremskrivningsfaktoren ud fra to punkter. Og det er altså inden for, altså når man har med en eksponentiel funktion.